ikke starte på den... Ja. Er den begyndt? Nej. Er den startet? Nej. Gør det! Rasmus! Nu er den. Har tiden startet? Ja! Okay. 10 sekunder. Hvad laver den? Wow! Helvede, jeg er allerede lidt rundtosset foran. Jeg glæder mig til at sige For min. helvede! Ja, 20 sekunder. du skal så stå stille og filme, eller det der. Japan, prøv lige at gå væk herfra. Tror du handicap? Ja, vi skal lige have filmen her færdig. Det tager ikke så lang tid. Wow, så satan. 40 sekunder. For helvede, der er mange huller i græsset. Ja. Hvad er den på? 50 sekunder. 56, 57, 58, 59. Stop.